Vi befinder os i Ny Tolstrup i Sagnlandet, tæt på Roskilde, og her har vi en lille perle. Vi har et dejligt anlæg, en cirkelformet bane, som har været brugt til fodbold før i tiden, som er omkranset af en vold. Dette område, det står næsten uberørt hen. Der er ikke nogen, der bruger det i øjeblikket. Og det er vi så ved at omdanne til et sted, hvor vi kan mødes hele byens borgere. Det, der kommer til at ske, er, at vi laver et træningsstativ her, hvor man kan træne året rundt sammen. Der kommer til at være noget gummibelægning, så vi kan dyrke yoga. Her op langs kanten bliver der et stort 8-tal med en forhindringsbane for børn. Og vi laver en svævebane, der går langs volden denne her vej for børn og voksne. Og over langs skovkanten her, der har vi jo så tænkt os, at vores sted, det her skønne hus, som Realdania tilbyder, skal ligge sammen med et biodiversitetsområde. Og det er noget, vi inddrager byens borgere i. Vi har første arbejdsdag i september, hvor vi skal lave nogle forskellige bede med spiselige urter og blomster og frugttræer og alt muligt. Og der vil det passe helt perfekt ind, det her hus. Så vi håber meget, at det bliver os, der er så heldige at få et hus.